Og ved du hvad, det kan han kan? Hvad? Han kan snakke ligesom Anders Sand. Nej, du plækker ikke. Det er bare plæk. Rent faktisk, så er det dig, der har lagt stemme til Anders Sand i de fleste af de Anders Sand-film, vi har vendt til, ikke? Se, nu er jeg onkel Anders. Jeg ser det fra at høre, hvad? Hvad er det?